cash. I morgen. Og så... Got your bitch! Ah! Got your bitch! Au! Nej! Wow! Jeg prøver ligesom lige at dræbe nogen, ikke også? Hey, det var mit camera, røvslækker, man. Ah! Det var mit kill. Jeg slapper af. Jeg har været sammen med en et par gange. Også alene. Det har jeg også. Det har jeg. For helvede! Gå lad! Fuck, nej, lad være! Ja, altså, jeg har været ved hende, hvor... Nej! Ups. Nej. Helvede! Nej! Jeg kan ikke multitask. For helvede! Det var godt. Nej! Det er køn! Du skal dø! Han er nu meget sjov. Ja, nu hvad? Jeg skal op og dræbe ham deroppe. Han er død. Nej! Han skal dø med kniv. Mystisk. Nej! Okay, sæt på en anden niveau. Ah! Ah, headshot! Fanden. Jeg tror, jeg døde der. Tror du virkelig? Fuck. Jørgen For siger... helvede! Randy Orton... For helvede! Det giver ikke at springe. Det er gammel lort. Nej! Hvem skyder? Nej! Hvem skyder? Bum! Ej! Jeg skulle til Helt dig! ærligt. Ah! Du svarer sidste For nok. helvede. Nej! Hvad hun svarer? Geil! Så giver os en chance! Undskyld! Ah! Ja, først. To that bitch. Ja, jeg er nede rolig nu.